Marines. Let's get them! Er vi sæt med klar til nødpatrulje? Ah, for sæt, så står det. Lort, mand. Det virker ikke. Er du klar, eller hvad? Ah, for sæt, så. Kom så. On duty. To please that pizza booty. Yes, det er 100. Pizza? Pizza, ja. Godt spise pizza. Ah, for sæt. Lad os køre. Yes. Pum. Klar, kødelig. Ej, jeg vil også gerne kakke snart, men jeg er fucking lydelig. Jeg har ikke kakket en halv time. Det er slemt. Ej, du skal være glad for at holde ud, mens jeg kakker. Altså, jeg har slet kakket i dag. Har du kakket i dag? Nej, jeg bliver sindssyg. Hvad fanden i helvede har du gang i, mand? Wow! Shit, mand, der var en kat. Ui! Station, station, kat og nødpatrulje. Ja, nødpatrulje, kom ind. Der er en tøs, der skal kakkes på Amagerbrogade 4. Det er 100! Amagerbrogade 4, vi kører! Yes! Kom så, Martin, for helvede. Stop. Det går ikke, det der. Nu stopper det. Så bliver nødt til at få en fucking halsbestil. Har du halsbestil? Gumle lidt på de her handsker her, men pas på, det min mors. Ja, du skal ikke blive hul, vel? Ja, det er fint. Så kører vi. Det smager sgu ikke så godt. Nej, så videre. Yes. Hvad fanden laver vi i det her lortestudie? Det er kraftigvis opstillet som Paradise. Nej, så får vi ikke noget at spise i aften. Martin! I skal have spist! Kom nu, mor! Og det er optagelse 1. Jeg skal altså lige ud og se det. Jeg skal altså også lige. Ja. Optagelse 2. Ja. Nødpatruljen er optagelse 4. Og det er optagelse 4. Og det er optagelse 5.